Drenge og piger, så er det altså endelig blevet tid. Vi skal åbne vores første Champs Awards i FC 25. Jeg glæder mig enormt meget til den her video. Vi skal snakke lidt om den første Champs. Hvordan gik det egentlig? Og så slutter vi selvfølgelig af med at åbne rewardsene. Og samtidig med det får jeg selvfølgelig vist mit hold. Hvilke roller endte jeg med at bruge? Hvilke formationer? Der er en masse ting, vi har lært ud fra den første VL. Så meget kan jeg sige. Men lad os da starte meget stille og rulle ud med at finde ud af, jamen Matt, hvad endte du egentlig i den første Weekend League? Og jeg endte på intet ringer inden 10 wins. Jeg endte på 10 wins, jeg endte med at gå 10-5, og egentlig, så vi havde været skuffet, men på den anden side, jeg forstår egentlig godt, hvorfor jeg har fået det. Vi kan snakke lidt mere om det lige om lidt. Vi får ud af, hvad der er 10 wins, der får vi altså 10 sjældne guldspillere, 83+, vi får en hero-pakke, vi får 2 Team of the Week-spillerpakke, vi får 20 sjældne guldspillere, 81+, hvad der er untradable, vi får en sjældne guldspiller, 87+, som er tradable, og det var egentlig det, så udmærket rewards at se frem til. Og jeg tror, min forventning inden den her VL, og det tror jeg også, jeg havde sagt på video før, var at få 11 wins. 11 wins plus-ish. Og det ender jeg godt på, og jeg forstår det godt. Jeg har blandt andet skiftet noget formation i løbet af ugen. Jeg har skiftet lidt hold rundt i løbet af, eller i løbet af ugen, i løbet af weekenden. Så det giver fint nok mening, og jeg har lært en masse. Og allerede nu, der glæder mig faktisk bare til at spille næste VL, og forhåbentlig kunne gøre det bare en engelsk bedre, fordi det er klart, jeg vil gerne op på et højere niveau, end hvad der hedder rang 4, trods alt. Men jeg tror også, det er super vigtigt for mig at sådan huske på, at jeg trods alt ikke spillede nærmest FIFA i et halvt år, eller et eller andet fra nærmest sommeren eller foråret af FC 24, og så frem til release af FC 25. Så er det klart, man er måske stadig lidt rusty på den lange bane, og der er nogle ting, man måske lige skal ind i sit spil igen, lige lære, hvordan man rent faktisk spiller spillet. Og så ikke nok med det, det er jo selvfølgelig også et nyt spil, men det gælder jo selvfølgelig for alle. Så på den måde, så føler jeg også lidt, at jeg er undskyld i hvert fald for mig selv. Så kan det godt være, at der er nogle af jer derude, der har lidt høje forventninger. Og det er også fair nok, prøv at høre, på den lange bane, selvfølgelig skal vi have mere end 10 wins. Men lige den her VL, der har jeg det sgu egentlig okay med det. På den anden side, så endte vi altså også med at lave lidt om på mit hold i løbet af VL. Jeg endte også med at ændre formation. Jeg har startet i en 4-5-1-2'eren. Og den kan jeg ikke vise lige nu, fordi min Isak, den ligger på transferlisten, så jeg putter ham altså bare ind over det. Men jeg har altså spillet med Isak deroppe. Men jeg spiller altså den her 4-5-1-flad, hvor det endte med, at når man så havde bolden, så spiller man 4-3-2-1. Og jeg nåede bare et punkt, hvor jeg føler, at man blev måske lidt for alene deroppe med angriberen. Når det var, at man vandt bolden, så kan jeg godt lide hurtigere angreb. Og der blev den her 4-5-1 tog måske lidt længere tid i forhold til, hvad jeg håbede på med at ændre sig til en 4-3-2-1. Og det gjorde, at jeg kunne angribe lige så hurtigt, og det passede bare ikke lige min spillestil super meget. Og så endte jeg jo så med i løbet af VL'en og ændre til en 4-4-2, og det gik virkelig ikke sådan super prangende. Altså, jeg synes, det gik okay i nogle kampe, men på nogle andre punkter, der har jeg også bare lært, at til den næste VL, der kommer jeg ikke til at køre en 4-4-2. Der ved jeg godt, hvad jeg kommer til at køre, men det kan vi holde øje med på kanalen i morgen. Der laver en squad builder, hvor jeg snakker meget mere om, hvilke informationer jeg har planer at bruge til Rivals, til James, og bygge videre med det. 4-4-2, der er simpelthen bare for åben. Altså sådan, folk rører alt for nemt igennem min midtbane, og det gør, at jeg er elendig i forsvaret, simpelthen. Så der er en masse ting at bygge videre på, der er en masse ting, man har lært fra første VL, og jeg synes, det har været nice at spille, og jeg synes, det har været nice at spille for nogle gode rewards, og det har selvfølgelig været svært, når det var første VL. Nu glæder jeg bare til at komme i gang. Jeg vil også sige, jeg stiller mig måske selv også lidt i en svær situation, i hvert fald også på min RTG, men også her på main. Endte med lige pludselig at tabe rigtig mange kampe i streg, jeg tillede lidt for meget, og det endte bare med at fuck mig over, for at sige det mildt. Jeg tror også, jeg havde et par stykker med 90 minutter scoringer og lidt af hvert. Det er ikke fordi, at jeg sidder her og kommer undskyldning, det var derfor, jeg tabte, det var derfor. Det er ikke fordi, jeg er dårlig, bla bla bla. Altså sådan, jo, jeg har været dårlig. Altså, det har jeg også. Og jeg tænker også sådan fremtidsmæssigt, altså sådan, jeg vil op og have 11 wins som minimum. Det skal simpelthen være minimumskrav. Og er jeg god nok lige nu til at komme op på 13 og 15 wins? 15 wins, nej, det er ikke, det kan jeg aldrig afsløre. Det tror jeg nærmest aldrig, jeg kommer til at gøre i løbet af året. Men nu må vi se. Men 13 wins er jeg heller ikke helt endnu, hvor jeg tænker sådan, det kunne jeg godt gøre næste VL. Det er jeg ikke helt overbevist om. Men 11 wins er jeg ret overbevist om, at det kan vi godt få en succes med. Så lad os håbe, vi kan få det i den næste uge. Og så lad mig høre noget i kommentarfeltet. Nu har jeg ikke rigtig lavet en recap-video. Jeg har heller ikke lavet live highlights, fordi det gør jeg jo trods alt også på min RTG-account. Er det noget, I vil se i fremtiden, at det kommer mandag eller et eller andet, og så vi lige rykker rewardsene en dag, noget recap, noget live recap eller et eller andet? Hey, så skriv noget i kommentarfeltet. Jeg vil bare gerne høre, hvad content I vil se, og hvis det er James content, I gerne vil se, så skal jeg nok lave mere af det. Anyways, vi har en masse pakker, vi selvfølgelig skal have åbnet for. Der er røget lidt forskellige ting ud. Der er blandt andet noget Road to Knockout Hold 2. Der er også et spændende Team of the Week med noget Fantafane, noget Militao, noget Lautaro Martinez. Lidt af hvert, hvor der i hvert fald er noget god value. Og så er der Road to the Knockout andet holder. Og så er der selvfølgelig vores Hero pakke, hvor vi jo kan med at få noget relativt godt. Så lad os da se, hvad I de har at bringe til os. Vi har jo trods alt, ja, vi har en god chef pakker. Jeg tænker, lad os starte med
hvad skal man starte med? Skal vi starte med Team of the Week-pakkerne? Vi starter med Team of the Week-pakkerne. Og så ser vi, man skal lige end the game igen. Altså sådan, jeg har ikke lavet Champs Rewards siden starten af sommeren, og jeg savner det, fordi det er simple videoer, men det er bare nice. Det er nice at blive belønnet for at have spillet 15 kampe nu. Og jeg håber selvfølgelig bare, at det kan blive bedre og bedre rewards, jo længere vi selvfølgelig når hen i spillet. Lad os se, hvad vi kan få her. Team of the Week-pakker. Hvis det ikke er workout, så lad os krydse fingre for, at der kommer Holland frem. Det er ikke en workout. Kom med Holland. Højre bak, det er ikke godt. Det er ikke godt. Vi starter ikke godt ud. MLS, Jamaica og lidt af hvert. Det er ikke de fremfornemme. Det er Grace, mand. Jamen lad mig da gætte mig frem til, at han er en god gammel discard. Det er han altså også. Jeg sender ham til transferlisten lige for nu. Og lad os da håbe, at næste den kan give os lidt mere luck. Igen, hvis det ikke er workout, så kom med det. Kom med Holland-flade. Kom med Holland-flade. Hvad er det? Det er ikke workout. Fandt det fint. Center med, det er heller ikke godt. Vi skal faktisk, ja, inden med Holland, der skal vi faktisk have centerback frem. Så det får vi heller ikke. Vi får til gengæld Sociedad. Jeg ved egentlig ikke, hvem er det her. Det er Sergio Gomez. Han er også discard, så det er jo super nice. Så ikke ligefrem prangende start på rewards-videoen, men lad os da håbe, at de her fire andre pakker, de kan steppe op. Lad os snuppe vores untradeable. 81 plus 20 spillere. Der skal sgu være en walkout. Hvis der ikke er en walkout her, så bliver jeg eddermame til led. Kom nu igen. Gør jeres ting. Please and walk out. Vi har brug for det. Walk out. Kom nu. Højre bak. Tyskland. Det er Kimmich. Er han stadig højre bak egentlig i spillet, dog? Er han det? Det må det være. Det er Kimmich. Okay. Så vi har Kimmich. Hvad er der dog ellers i pakken? Det er sgu. Er han 86? Ja, så kan der ikke være meget mere spændende i pakken. Det er også untradeable, så det vil egentlig bare være godt foder, der egentlig ligger her og går godt med. Lad os se, hvad der ellers ligger. Delikt. Ellers ikke rigtig noget. Ej, det er en dårlig pakke. Hey, Rashford ligger der dog, men han går for 8-9k nu efter. Men vi kan jo selvfølgelig altså bytte ham med ham, jeg trods alt har i klubben. Og så kan vi jo sende den anden på transferlisten og tjene en lille smule på det. Ja, og det var ikke fordi Kimmich gik for forfærdeligt meget. Så hey, det bliver noget fint foder at have liggende i klubben. Så havde jeg bare lige ønsket bare lidt mere foder til at ligge i, pakken. Fordi ingen 86, det er ikke fordi det ændrer vanvittigt meget. Nu har vi tre pakker tilbage. Tre lækre pakker. Vi har 10 sjældent guldspillere, 83 plus. En hero pakke ligger derovre. Og så har vi 87 plus. Den glæder mig rigtig, rigtig meget til her. Der kan vi virkelig få noget huge. Også fordi den er tradable. Lad os starte med en anden tradable dog. 83 plus. 10 sjældent. Der skal også ligge en workout her. Ellers så vil jeg være meget, meget skuffet. Kom nu, yeah. Gør jeres ting. Det er en workout. Og det er en kvinde. Centerback Spanien. Er det hende fra Barcelona, så er det jo 88 rated, så kunne der jo ligge relativt mange andre sådan gode ting. Det er tradable, skal vi også lige huske på. Så altså, og Bruno Fernandes, double walkout, 88 og 87 rated. Ej, det tager jeg gerne, det tager jeg altså gerne. Det er et dub i sig selv, så lad os se, om der ligger noget andet lækkert, som vi kan få noget value for. Kammervinke, han har også faldet meget pris, han går for sådan 5k nu eller et eller andet. Ja, okay, men Bruno Fernandes går der totalt også for 10k-ish. Hun går også for, okay, hun er alligevel lidt højere oppe i noget 20k, så cirka 30k for den her pakke, og så kan man vinke går også for en anelse. Resten kunne man selvfølgelig gemme. Lad os gemme dem til noget SBC. Jeg bliver også nødt til at gemme lidt på et eller andet tidspunkt med nogle spillere. Alright. Nå, nu har vi to pakker tilbage. Det er altså nu, det bliver spicy. 87 plus, vi garanterer en walkout. Og hvor kunne det da bare være lækker, hvis det var en eller anden insane dude. Altså, hvor vil det være ikonisk, hvis vi fik en Bellingham. Prøv at overveje, hvis vi fik en Bellingham igen, hvor huge det vil være. Han går ikke for lige så meget længere. Der koster han sådan noget 500k, eller nu går han for 280 eller sådan noget lignende. Men et eller andet lag. Skal man tage Hero Park? Ej, vi tager 87. Vi tager 87. Kom nu, yeah. Nosepacker det hele. Gør os ting, den kvinde. Okay, hvad kan vi få? Nej, ikke en målmand. Ikke en målemand. Og det er ikke engang en målmand. Det er jo en målvogter. Nej, det er oprigtigt. Det er oprigtigt den værste walkout, du kan få. Af alle i den her pakke, der tror jeg, det er den værste, du kan få. Nej, hvor er det skidt. Nej, hvor er det da forfærdeligt skidt. Okay, det var rigtig, rigtig skuffende. Altså, i forhold til det også bare tradable og det hele, så var det virkelig skuffende, at hun lige skulle komme frem. Det er da 20k in the bank. Men, ej. Føler jeg, at jeg fortjener bedre. Nok om det. Vi har en i Hero-pakke tilbage. Jaja Touré, Gouvin, Ginola. Bring it to me. Bring me the big ones. Lad os se, hvad vi kan slutte den her første rewards video af i FC25. Og jeg glæder mig allerede til næste uge til at skulle lave den her video igen. Og prøv at, det der var peak ved FC25, hvis recaps det bliver en ting igen, det gør det nok ikke. Det gør det nok aldrig. Det kunne være sjovt at teste måske en uge, men jeg tror ikke folk vil tage så godt imod. Nu ser vi. Anyways, nok tom snak. Vi er nået til det. Let's go. Please. Please, noget godt. En centerback. Argentina.
Åh, jeg kan ikke huske, om ham, han er god. Jeg kan faktisk ikke huske, om han er god. Untradeable, så det er også sådan lidt, kan jeg bruge ham? Må jeg lige se? Det er... Nej, det er Mascherano. Jeg tænkte på en anden. Det kan for at sige det mildt umuligt være godt. Altså, jeg ved godt, han er untradeable. Han går for 119k. Det, jeg tror på rigtigt, det er nogle af de værste heroes, du kan få. Ej, den er skidt. Det er skidt. Det er oprigtigt skidt. Ham kan jeg ikke bruge til vanvittigt meget. Hvad har han? Den her takling er plus. Kan han spille? Han kan spille CDM, though. 76 pace, 76 dribling, 89 forsvar, 86 fysik. Kunne det være, at man skulle lege med ham på en, på en 6'er eller et eller andet? Vil det være for dumt? Det ved jeg ikke. Vi sender ham til klubben selvfølgelig, fordi han er tradable. Og så skal vi altid lege med det. Jeg udgiver trods alt i morgen en squab, eller jeg er ikke optaget nu, men jeg har planer om optagen selvfølgelig. Og det er jo nu, jeg skal gå i tænkezone omkring. Selvfølgelig de pakker, vi nu har fået af de coins, hver. Jeg har også en del informsliggende og lidt af hvad. Jeg prøver at sælge for lidt lazy buys, by the way. Og så, altså, jeg har købt dem alle sammen til discard, så det er ikke, fordi jeg taber noget på dem. Nok om det. Ellers, vi har fået alle de her spillere trods alt. Sælg det ud. Og så ser vi, hvor mange coins vi har gået op med. Og så er jeg lidt spændt på at se, om Mascherano egentlig rører ind. Det ved jeg ikke, om han gør, om jeg kan finde plads til ham. Men det kan I altid skrive i kommentarfeltet, om I synes, han skal gøre det. Jeg lægger det i hvert fald ud i morgen, en video omkring det. Og så vil jeg sige tak, fordi at I gad så med på den her lækre, lækre reward tree. Jeg håber selvfølgelig, at I nød den derude. Og hvis I nød den, så må I meget gerne smide like. I må meget gerne trykke subscribe, hvis I er ny på kanalen. Og så ses vi selvfølgelig bare i næste video. Peace!